så... Må jeg ikke... Ja, Må ja. jeg ikke komme ind? Ja. Jeg kan også godt det der. Må jeg ikke komme ind? Så... Må jeg ikke lige komme ind? Jo, selvfølgelig. Du må gerne stå og kigge sådan rigtig lang tid på Silje. Bare stå, og så kig på Toge. Du må gerne dreje hovedet endnu mere. Altså, kig på Silje, og så kig på Toge, hvor du drejer hovedet endnu mere. Og så kigger du tilbage på Silje. Og så kigger du på Toge og går over til ham og hiver ham lige ned. Undskyld. Jeg vil helst ikke. Jeg vil helst ikke. Jeg skal sige, at jeg kigger med. Ja, men det... Jeg vil helst ikke. Jeg har hørt. Det er sådan lidt Silje, jeg tror, det her er en mandeting, så du vil blive her. Det gør ingenting. Jeg har fuldstændig styr på mænd. Du må gerne stille dig ind imellem dem. Ej, det gør ingenting. Jeg har fuldstændig styr på mænd. Med alle de brødre, jeg har, så har jeg set en ting på to. Du har 2 brødre. Ja, men det er flere dig. Hvad kan man så? Ja, okay, men Silje, det her, det er ikke bare en mandeting, det er mere en mand-ting. Så ligestilling er vi ligeglade med? Vi snakker ikke om ligestilling, okay? Vi snakker altid om ligestilling. Men så går jeg bare ind til en længere og tager en kvinde-til-kvinde-samtale. Det du oplever, det er... Kan du placere hænderne i lommen i stedet der, så sådan at vippe lidt frem og tilbage? Sådan, Det du oplever, det er meget rent for mænd eller for drenge i vores, eller i din alder. Ja, det er meget normalt for drenge i din alder, ja. Men jeg har ikke fortalt dig, hvad det er endnu. Nej, men du siger, at... Nej, men du er jo en dreng, når vi er stedet teenageår, og du siger, at det er en mandeting, vi har snakket om, så tror jeg, at vi begge ved, hvad jeg vil sige. Du ved, den manglende kønsbehøjning. Nej, Tobi. Det er bare... Nej. Det er ikke noget, der flår over. Det er meget normalt. Lad mig fortælle dig en historie. Kender du Ovids forvandlinger? Du må gerne gå opsøgende over. Nej, det gør jeg ikke. Nej, men det er en... det er nok altså... det er en... Hvad er det, Toge? Nej. Det er ikke noget, der flår. Det var normalt. Lad mig fortælle dig en lille historie. Kender du Ovids forvandlinger? Nej. Det er en... Du må gerne kigge ned, stille dig og kigge ned på ham sådan rigtig belærende. Det er en fortælling om kaledonisk vildsinjagt. En episk, heroisk fortælling om heltemod og om kærlighed. Du må gerne gå frem, når du siger kærlighed. En episk, heroisk fortælling om heltemod og kærlighed. Forstår du? Nej, okay. De ville have ramt, hvis ikke den første med vildbas var løbet ind i en skov uden plads til at kaste og ride. Og den eneste kvinde helt til land, der rammer dyret, går det helt galt. Mændene, de rødner skam, og mens de iner hinanden, skyder de vildt på må og få, således at de ikke kan ramme det, det søger. Men endelig så rammer, hvad udtaler man? Talenta, tror jeg. Er det ikke det? Nej, er det Talenta? Er det ikke Melea? Nå, jeg må bare sige det på en eller anden måde, så finder vi ud af det. Okay. Endelig rammer Melea. Endelig så planter Melea sit spyd i vildsvins form. Og mændene, de... Hvad er det, Talenta? Nå, det var Melea, altså. Nej, det er endelig, du planter med det, at det spyd i vildsvins.
Du må ikke tage det af. Ja, eller altså... Hvor det er en kvinde. Kvinde, der skal lade dig. Okay. Skal jeg lige... Okay. Endelig planter Meleas spyd. Du må gerne, og endelig planter Meleas sin spyd, og så ligesom vi viser, hvor byden... Så planter Meleas spyd i Vildsvinsborg. Prøv at gøre det på Jonas, eller på Elliot, hvor det er, borgen sidder. Hvad siger du? Prøv at gøre det, så planter den i... Endelig så planter Meleas spyd i Vildsvinsborg. Og mændene, de råber af glæde. Og de vil alle sammen... Du må bare engang kigge på ham. Ej, hvor er han mærkelig. Og de vil alle sammen trykke hånden på den, som sejrer. Og hvad er det? Og dernæst fordi deres lykke. De tænker, at det stadig er et farligt nærmesamling, men de vil jo gerne have det spydet i blodet, ikke? Jeg er ikke helt sikker på, at jeg forstår den historie. Der må du gerne sådan... Ja. Jeg er altså ikke helt sikker på, hvad jeg forstår. Jeg er altså ikke helt sikker på, hvad den historie, som kønsbehår